Men så tror jeg, at klokken er blevet 14:30. Vi er klar til at gå i gang med webinaret om idrætsfaget som fjernundervisning fra 6. til 9. klasse. Og det har vi glædet os rigtig meget til at præsentere. Det er det tredje ud af 6 webinarer, det første, der omhandler idrætsundervisningen. Og de her webinarer de er blevet lavet i samarbejde mellem Dansk Skoleidræt og Idrætsmødet i Aalborg. Og vi har glædet os rigtig meget. Jeg hedder Michael og arbejder i Dansk Skoleidræt med min kollega, I tager over her på det første. Ja, men jeg hedder Anne-Bina og arbejder også i Dansk Skoleidræt. Og vi vil starte med at præsentere for programmet for det her webinar. Først og fremmest, hvorfor laver vi det? Vi snakker lidt om, så hvordan motiverer vi eleverne? Det er jo mange idrætslærere, der tænker på det lige nu. Og så kommer vi med en hel masse eksempler på undervisningsforløb og aktiviteter, man kan lave, specielt beregnet på de udfordringer, der er for tiden. Og det handler både om hjemmeundervisning, men det handler også om, at vi så småt skal tilbage til skolen igen med eleverne, og hvordan vi så kan gøre de forhold, der er nu og her. Og I vil få mulighed for at stille spørgsmål og få svar på dem undervejs. Vi samler op på spørgsmålene, så I skriver bare i det felt, der er beregnet til det, og så vil der blive samlet op på det, og så svarer vi på det så godt vi kan til sidste webinaret. Vi regner med, at det kommer til at tage en lille halv times tid, det hele. Så god fornøjelse. Først og fremmest, hvorfor laver vi et webinar som det her? Jamen det gør vi jo, fordi at der er mange idrætslærere derude, der har spurgt og sagt, vi har nogle udfordringer. Vi synes, det er svært at lave idrætsundervisning, når eleverne sidder derhjemme. Og vi synes, det er svært at lave idrætsundervisning, når de begynder at komme tilbage igen på skolen med alle de restriktioner, der er. Hvordan kan man overhovedet gennemføre en idrætsundervisning, hvis eleverne simpelthen kan komme i bad og så videre. Og anledningen har selvfølgelig været coronakrisen, fordi at, det er den, der har gjort, at vi sidder med de her udfordringer. Det viser sig, at der er temmelig mange elever, der overhovedet ikke har haft idræt, mens de har været på hjemmeundervisning. Og der er heller ikke så mange, der har det endnu, og måske er der heller ikke mange steder, hvor der er planlagt, at de skal have idrætsundervisning, når de kommer tilbage. Igen med baggrund i de udfordringer, der er de fysiske rammer, typisk er på skolerne. Så den anledning, den har vi selvfølgelig brugt til at sige, jamen, hvad kan man så gøre? Og grunden til, at vi har tænkt sådan, det er jo selvfølgelig fordi, at vi mener, at idrætsfaget er utroligt vigtigt. Der er rigtig mange, især skoleledere, som har udtalt sig om, at jamen, nu skal vi fokusere på hovedfagene, vi skal fokusere på dansk og matematik, og det har også været praktiseret i stor stil rundt omkring på skolerne, og selvfølgelig skal man gøre, hvad der kan lade sig gøre. Men vi mener faktisk, at idrætsfaget det har så meget at byde på, og det er så et fag, som man kan sætte ind i så fleksibel en ramme, at, at man sagtens kan leve op til fagets formål med de udfordringer, der er for tiden, og de begrænsninger, der også vil være mange steder. Det allerførste, der står i fagets formål, det er faktisk, at eleverne skal have idrætudvikling, kropslige, sociale og personlige kompetencer. Og bare den sætning, den synes jeg, den rummer så meget, at det er alene argumentet for, at selvfølgelig skal vi gennemføre idrætsundervisning, selvom eleverne er derhjemme, selvom de kommer tilbage til en skole, hvor alt er anderledes. Så idrætsfaget er bestemt vigtigt for eleverne på det helt personlige plan, men også for vores samfund, at give elever den her lyst til at bevæge sig og lyst til at dyrke idræt, så at de kan tage det med sig senere hen i livet også. Så har vi fået fjernundervisningen indført i vores skolesystem lige pludselig, og det har for mange været en udfordring, men det kan faktisk også være en stor gevinst for sådan et fag som idrætsfaget, fordi at det vi kan se, det er, at der er faktisk nogle af de idrætsusikre elever, som får mulighed for at prøve sig frem på egen hånd, uden at blive udstillet. De har ikke andre til at holde øje med, hvad det er, de laver, så de kan faktisk eksperimentere med deres kroppe på en helt anden måde, end de vil kunne, når de er i klasserummet. Så det er en af de her fordele, som vi mener, at man skal tage med sig og sige, okay, fjernundervisning kan altså også nogle ting i det her fag, som vi måske skal blive bedre til at bruge fremover i vores undervisning, også selvom vi er på skolen igen. Der er mulighed for, at man kan fokusere mere på den individuelle udvikling, både i praksis og i teori, fordi igen, eleverne kan arbejde selv, de kan
starte der, hvor de selv er. Selvfølgelig kræver det, at man som lærer er utrolig skarp på at give eleverne lige præcis de værktøjer, man har brug for. Give dem nogle støttetekster, støttevideoer, hvad ved jeg, der skal til lige præcis for at kunne være at tage fat der, hvor man nu er. Men der er faktisk en rigtig stor mulighed for at differentiere den her måde at undervise på. Der er også en mulighed for fordybelse og færdighedstræning på en anden måde, end der er om i skolen, hvor det er tit, at de idrætssikrede elever, der fører an, hvor det er dem, der sætter dagsordenen, når de kan det, så går vi videre og så videre. Det er rigtig, rigtig svært at få samlet op. Og her, der kan man måske dem nogle udfordringer, de her dygtige elever, så de faktisk kan fordybe sig mere, de kan få trænet deres færdigheder endnu mere, så det ikke kun er de usikre elever, der har gavn af det, men også de dygtige elever, der virkelig kan blive udfordret, der også at træne endnu mere, end de vil gøre med skolen. Selvfølgelig bliver idrætslæreren udfordret på sin didaktik og sin pædagogik i den her sammenhæng. Det mener vi igen, at kan være en positiv ting, fordi måske er man kørt ind i en rille med idrætsundervisning. Det er jo tit en undervisning, som kan kræve utrolig meget af ens forberedelsestid, og derfor så eller man nogle gange til at tage den lette vej og gøre nogle af de ting, man altid har gjort, og man tænker måske ikke så meget over, om man gør det med den rette didaktik. Og her får vi en oplagt mulighed for at tænke os om og sige, er det det, vi skal fortsætte med, eller skal vi måske gøre ting på en anden måde, fordi vi bliver simpelthen tvunget til det. Så der tænker vi faktisk, at det er også nogle af de her overvejelser, man nu har gjort sig, så man kan tage med sig igen. Sige, nu skal vi være på skolen igen med vores idrætsundervisning. Kan vi tage nogle af de her ting med, som vi rent faktisk fik afprøvet og fik nogle gode erfaringer med under lockdown. Helt konkret kan vi nævne noget om undervisningsstruktur. Det er der rigtig mange, der har måtte sige, okay, det er super vigtigt, hvis vi skal have en idrætsundervisning i fjernundervisning, så er det meget vigtigt med en tydelig undervisningsstruktur. For eksempel kan man opstarte af sin time, kan man bede alle eleverne om lige at gå på med billedet, når de sidder på Teams, eller hvad de nu sidder på, og så lige vise, at her er jeg, og jeg er omklædt. Måske kan man lige lave en lille øvelse eller et eller andet, og så kan man lige gå klassen rundt på den måde. Det tager måske lige 5-10 minutter af timen, men det er en rigtig god måde at få startet op på, fordi det viser, at alle er klar. Og hvis man har lavet sådan en opstart, jamen det kunne man måske også tage med sig igen tilbage på skolen, når man skal starte idrætstimen op, og man lige får trådt frem i en cirkel eller et eller andet, og lavet en eller anden sjov lille bevægelse eller noget, som alle andre så kan leve efter, og så er man klar til. Hvordan afvikler timen, det skal der også være en helt skarp struktur for, fordi at det kan være, at der er nogen, der skal ud og lave noget på den ene måde, nogen skal lave noget på den anden måde, men det er jo vigtigt også, at man får samlet op, og at man får givet de her elever noget feedback på det, de laver. Hvordan kan jeg give feedback på nogen, der ikke er til stede? Der kommer vi med en masse eksempler på, hvordan man kan bede dem om at lave nogle videooptagelser, man kan bede dem om at svare på nogle skriftlige opgaver, man kan bede dem om at lave opgaver til hinanden osv. Alle de her former for forskellige dokumentation, man kan lave, og den måde, man kan give sine elever feedback på. Og når man så skal samle op på sin time til sidst, så kunne det også være godt igen at gøre det i et fælles form, hvor man fik givet noget respons på, hvad man har fået ud af timen, og man har nogle erfaringer, man gerne vil give videre til de andre eller noget. Igen en god ting, man måske kan tage med sig, når man skal samle på skolen igen. Men i hvert fald så synes vi, at helt generelt så er mange af de ting, vi vil præsentere for i dag, og som handler om fjernundervisning, det er også noget, vi kan tage med tilbage til jer, eller med jer tilbage igen på skolen, og give jer nogle nye muligheder, den idrætsundervisning skal til at have igen på skolen. Så det bliver et både år. Ja. Og sådan kan man sige helt grundlæggende for læring, der er motivation jo, og det er måske en af udfordringerne ved den her fjernundervisning, vi har for tiden. Hvordan motiverer vi eleverne? Og her der er vi lige dykket lidt tilbage i historien, fordi der har vi taget fat i Hillerød-modellen. Og egentlig bare ganske kort, så handler det jo om, at man kan lave at man kan arbejde med formen, og man kan arbejde med indholdet i sin undervisning. Så man kan arbejde både med en lukket og en åben form, og et lukket og et åbent indhold. Og det kan man variere imellem de her former og indhold, for at få forskellige opgavetyper i spil, hvilket vil helt sikkert motivere eleverne på forskellige vis. Der er jo forskellige persontyper i sådan en klasse, som man kan motivere på forskellige måder.
Ganske kort, så kan man sige, at lukket indhold og lukket form, hvis man har det i sin undervisning, så er der en høj grad af kontrol og styring, og man træner måske eller arbejder med nogle specifikke idrætsfærdigheder. I den her arbejdsform, der har eleverne ikke nogen indflydelse eller medbestemmelse. Og det kan være rigtig godt nogle gange med sådan en lærerstyring. Men måske skal man også overveje, hvordan at eleverne så bliver motiveret af dem, og hvor meget de får reflekteret over dem. Der kan man også have et åbent indhold og en lukket form, hvor eleverne de selv vælger indholdet, men læreren har bestemt, hvordan de skal arbejde. For eksempel at læreren bestemmer, at de skal arbejde i grupper eller alene. Det kan også have nogle fordele og nogle ulemper at gøre det på den måde. Så har der den åbne form og det lukkede indhold, hvor læreren bestemmer indholdet. Og det kunne være, at læreren bestemmer, at det skal være dans og holdspil, forskellige indholdsområder, vi skal arbejde med. Men til gengæld får eleverne lov til at bestemme, hvordan de så skal arbejde. Og så har vi det åbne indhold og det åbne form. Og det er måske ikke noget, vi kan rigtig anbefale lige i den her tid. Men der bestemmer eleverne både indholdet og formen. Det kunne fx være i form af at skulle udvikle en ny aktivitet. Men summa summarum, altså prøv at variere i den måde, I laver undervisning på forhold til opgavetyper, fordi det vil motivere nogle forskellige typer af det. Jeg vil lige give et lille eksempel på det her. Man som underviser laver en opgave, der hedder noget i stil med det her. Vi skal arbejde med temaet idræt og køn, hvor vi sammen skal undersøge forskellene og lighederne på kønnene. Altså et lukket indhold, det har læreren bestemt foran. Drengene og pigerne, de skal give hinanden udfordringer. Det er altså en åben form, fordi eleverne selv får lov til at bestemme formen her. Og I skal læse den her tekst, livet er for kort til kvindefodbold. Igen lukket indhold. Men til gengæld så beder man eleverne om at stille to spørgsmål til deres tvillingmakker fra teksten. Så det er igen at gøre indholdet åbent. Hvis I vil læse den tekst, som jeg lige refererer til her, så kan I bare klikke på linket, og så kommer I hjem på vores hjemmeside, hvor I kan se teksten. En pensumtekst. Ja. Så har vi også snakket jo med mange forskellige idrætslærere rundt omkring i landet og hørt, hvad gør I egentlig for at motivere jeres elever. Så det her det er bare nogle små korte eksempler på, hvad der bliver gjort derude, hvad der bliver fokuseret på fra lærernes side. Der er mange, der selvfølgelig viser sig som rigtig gode rollemodeller. Og det skal man huske at gøre på forskellige måder, synes vi. Og en af de måder, man måske kan være en god rollemodel på, det er ved at lægge nogle videoer op selvfølgelig, hvor man inspirerer til, motiverer til at lave forskellige idrætslige aktiviteter, som er altid i. Men også husk at lægge det op, hvor det går galt, hvor det ikke er perfekt, hvor man begår fejl, fordi det er en stor del af processen, når man skal lære noget nyt, og når man skal øve sig. Og det er vigtigt, at I også lægger det op, og det er der rigtig gode eksempler på rundt omkring på Facebook, blandt andet har vi set. Det vil helt sikkert motivere eleverne til også at komme i gang. Og så er der helt konkret det her med at sørge for at have en tæt kontakt med eleverne og sørge for at give dem noget feedback undervejs i deres læringsprocesser. Og feedback kan jo være på mange forskellige måder. Det kan bare være rigtig godt gået. Jeg kan se på Endomondo, at du har været ude og løbe den her tur. Hvor er det godt? Og det kan jo selvfølgelig også være noget meget mere idrætsligt, fagligt feedback, hvis eleverne fx har sendt en video, som man kan give feedback på. Sørg for at differentiere og lave proportioner i de opgaver, altså at både de idrætssvage måske og de idrætsstærke elever har mulighed for at lave nogle proportioner i de opgaver, de giver, sådan så de kan finde deres eget niveau. Og sådan helt konkret også, altså sørg for, at det er nogle små, lidt anderledes og sjove opgaver i de eleverne. Det har vi måske også lidt eksempler på senere, eller det har vi måske også her. Man kan sende udfordringer til hinanden, det kan eleverne gøre til hinanden, kryds og tværs, der sker udfordringer. Og så var der også en lærer, der kom et eksempel på, at han var blevet venner med alle sine elever på Endomondo, og på den måde kunne de følge hinandens udvikling inden for løb, ved hvor meget de løber. Så det var bare nogle små praktiske råd, egentlig fra jer selv, fordi det er nogle af de råd, vi har hentet ud fra idrætslærerne rundt omkring. Men så kom der lige lidt
baggrunden for det her, og hvordan man kan gribe det an generelt. I følgende der kommer vi med en masse små eksempler på, hvad man helt konkret kan lave. Alle de her eksempler, det er nogle, som vi på en eller anden måde linker til, eller viser, hvor I kan finde. Og det første eksempel, det hedder Coronabingo, det er en idrætslærer, der har lagt ud på Facebook, hun hedder Line, så har vi kontaktet hende og spurgt til mig, vil du ikke være sød at dele det her med os, så vi måske kan lave det lidt mere generelt, og så vi kan lægge det ud. Og det vil hun gerne, og det er vi jo super glade for, fordi altså, det er det, vi godt kan lide i dansk skoleidræt, det er jo, at vi lærer en del af ting med hinanden. Og, så det, den ligger nu på vores hjemmeside, og I kan også se den her, hvis man klikker på selve den første arbejdsark, der sidder oppe i siden der, så kan man også komme ind. Men det er simpelthen i sin enkelhed et forløb, der består af tre moduler, og det er lavet som den første modul. Der er eleverne på selvforløb hver for sig, de bare skal have deres mobiltelefon med, og så skal de faktisk gerne have den her bingo-plade med. Og hvis de ikke har mulighed for at printe ud, så kan de selvfølgelig også bare have det med deres mobil. Og så er der nogle forskellige opgaver, de skal finde, og dem skal de så tage en selfie ud. Så man kan sige, at første modul, det er, hvis vi skal tilbage til det, vi kan lade op til, der er sådan en forholdsvis lukket form på det, og også lukket indhold. Det er læreren, der har besluttet, at I skal ud og finde. Selvfølgelig kan de beslutte sig for, hvis de bare skal finde en sø, så må de jo behøver det ikke at være den samme sø, de tager alt om. Så der er der lidt valgmulighed, men generelt er det sådan ret lukket det her. Men så kommer vi til andet modul, hvor de faktisk har skal lave deres egen bingo-plade. Og i par, det behøver jo ikke at være fysisk sammen, nødvendigvis de kan jo sagtens kommunikere via FaceTime eller på andre måder. Og så kan de, så har lavet sådan en bingo-plade der, så skal de udveksle med et andet makkerpar, og så skal begge makkerpar gennemføre til løbet af anden modul. Tredje modul, der dyster man så mod et makkerpar fra en helt anden klasse, og det skal så afvikles så som dyst, så hvert bingo-felt er dyst for at fortælle sig, man siger nu, så løber man afsted for at løse den første udfordring, og lige så snart det første hold har løst den første udfordring, så ringer man op til de andre, eller sender en besked, og sender billeder og siger, her er vi, og så er det anden udfordring, der kører, så man hele tiden starter på en ny konkurrence. Så kan man jo vente til at gå ind og lave det til klasse, eller hvad man nu vil. Det er i hvert fald en lidt sjov aktivitet, og den er helt oplagt til, at man ikke skal være sammen. Det gjorde også sagtens bruges med udgangspunkt i skolen, at man sidder der og laver den. Vi har prøvet med de her forløb også at gå ind og se, jamen, hvad er det for nogle ting i fælles mål, der opfyldes, og de her er jo coronabingo, det er jo inden for det område, der hedder struktur og relationer, hvor at det er samarbejde og ansvar, der arbejder i det her samarbejde. Vi har også fået et yogaforløb af en lærer, og det har vi også fået lagt op, og det består ligeledes af tre moduler, hvor det både er en blanding af, at man læser noget tekst, og her ligger der sådan noget på Clio, fordi det har alle jo haft adgang til i den periode. Men igen, der kan man jo finde teoritekst andre steder også, hvis man ikke har den adgang. Men hvor det er en blanding af både teori og praksis til det første modul her, og så og det er det faktisk i alle de her moduler, der skal både svares på spørgsmål, og der skal laves øvelser, og der skal også sluttes med, at man laver sit eget yoga, som man kan. For nogen kan det selvfølgelig være en udfordring, det her med, at eleverne skal filme sig selv og dele med andre, men med læreren vil de altid dele det, uden at det kommer videre. Det må man lige se, hvad man har aftaler i sin klasse og sådan noget. Så det behøver jo ikke at blive delt i klassen, det kan sagtens bare være læreren, der får det her. Så man lige har en mulighed for at følge med og give sine elever noget feedback. Ja, og her der har vi et Beauty Perfect forløb, og det er en idé, vi har fået sat Kasper Borgsgaard. Så har vi rettet det lidt til selv også, men man kan læse om forløbet ved at kigge på linket heroppe. Det handler om boldspil og boldbasis, og det handler om at blive rigtig god til at udføre tekniske færdigheder. Det er rigtig sjovt at se blandt andet nogle YouTube af unge mennesker, som øver sig på det, og det skulle være rigtig sjovt og inspirerende. Så jeg vil ikke sige mere om det, fordi jeg har holdt tiden lidt. Her har vi også prøvet at arbejde lidt med et forløb,
kunne lave. Det kunne være inden for temaet idræt og sundhed. Og man kan gøre det på den måde, at halvdelen af klassen de læser en elevtekst, hvad er sundhed, og man kan trykke ind på linket her. Så laver de simpelthen en rute med spørgsmål fra teksten i det her udløb, hvor man er ude i GPS-koordinater, og så skal skrive spørgsmål til GPS-koordinater, hvor man har fundet dem. Og så er ens tvillingemarker læser også teksten og svarer sig på spørgsmål. Den anden halvdel af klassen, tvillingemarkeren, kan så læse en anden elevtekst, som kan, når sundhed bliver sygt, og på samme måde lave spørgsmål til den, som tvillingemarkeren løser. Der er lige et eksempel på, hvad et spørgsmål kan være. Man kunne nævne de tre overordnede inden for sundhed. Så er der lige et eksempel på, hvordan modulerne kunne se ud, hvis man ville gøre det i moduler. Så starter man lige at afprøve et udforløb. Så kan man lave sit eget, som lige blev fortalt her, og så laver man hinandens. Og så er der en opsamling i klassen til sidst, og opsamlingen er vigtig, som vi har været inde på. Hvordan var opgaven på at stille spørgsmål, og hvad har vi så lært af det? Og både at få noget på processen, men også på fag og faglighed. Og igen, hvis man kigger på fællesmål, så det her det vil ligge inden for fysisk træning og inden for sprog og skriftsprog. Løb i dyr, det er blevet et fænomen, det er ud til, så kan man f.eks. i Forms ruteplaner lave sin egen rute, og det handler så om at lave en rute, der skal ligne et dyr. Når man har gjort det, så kan man sende ruten til en medstuderende eller en klassekammerat, og så skal den her klassekammerat løbe ruten. Man kan til sidst fx bruge den bedste rute. Det er en lille fin opgave, man kan lave. Det kunne være et dækket område. Sangsmål i dag i samfundet, og igen for fysisk træning med formidling af træningsprogrammer og dermed afprøve andre træningsprogrammer, så det her tilfælde vil være løb. Man kan selvfølgelig også cykle rundt eller tage løb i uger. Natur og udliv er et indholdsområde, som der måske bliver arbejdet knap så meget med, men det er jo oplagt i de her tider, hvor vi skal være meget udenfor. Man kan gøre det, at man planlægger en vandretur ekstra antal timer. Man kan gøre det alene, eller man kan gøre det i markerplan. Opstart, jamen inden man går i gang, så skal man have planlagt turen. Hvor skal turen gå hen? Hvad vil man gerne se eller opleve? Skal der være et bestemt mål med turen, eller skal man bare ud og opleve? Hvad siger vejrudsigten? Det er jo rimelig vigtigt at gøre sig klart, inden man tager afsted, hvis man skal ud på en 2, 3 eller 4 timers vandretur. Hvad skal jeg pakke for at overleve og få mig en hyggelig tur eller samme tur? Man kunne sige til eleverne, at de prøver at udfordre sig selv ved at lade mobilen ligge hjemme. Så er der en proces, hvor man er ude på vandreturen, og der kan man jo give nogle bestemte opgaver til eleverne. Man kan også vælge at lade det være frit, som vi snakkede om tidligere, åbent eller lukket indhold. Man kan sige til eleverne, at de bare skal være opmærksomme på, hvilke tanker, der løber igennem deres hoved, når de er ude at gå. Det kan også være, at man skal sige, at I skal prøve at klatre op i et træ på vejen, eller lægge sig i skovbunden, sætte sig ned op i et træ og reflektere over livet, bare lade tankerne flyde. Og hvad kunne opsamlingen være, eller feedbacken være, når man samles igen? Jamen, hvilke kvaliteter ligger der i at vandre, kan man spørge eleverne, eller lærte du noget om dig selv, som du ikke vidste før. Så ja. Så har vi også et forløb, som man kan kalde for idrætseksperimentet. Og det kan man faktisk, det vi synes, der er det gode ved det her, det er, at man kan enten sige, okay, vi afsætter 3 uger til det. Meget kan man bedre sig på de her 3 uger. Det er selvfølgelig nødvendigt for det her forløb, at man ikke kun arbejder med det idrætstimer, men man også arbejder med det som hjemmeopgave eller andre tidspunkter, fordi ellers så kommer man ikke til at komme særlig langt med det her. Men man kunne vælge 3 specifikke færdigheder på 3 forskellige indholdsområder, som man så har de her 3 uger til, og vi har lavet nogle eksempler, men det kunne være en fysisk træning, øge antal armstrækninger fra 3 til 6, danse udtryk, måske lave en baby freeze, breakdance, løbspring kast, løse knænkespring fra 3:10 til 3:30,
sådan nogle konkrete mål, man skal selvfølgelig lige sige nogle ting, der er noget, jeg ikke kan her, eller der er noget, jeg gerne vil blive bedre til, og så tage fat i det. Fordi det er det, der er motivationen i det her, at, at det er inden for muligheden. Det må ikke være et mål, hvor man tænker, det her, det kan jeg aldrig. Det skal være sådan, man kan se for sig, det kan jeg godt på 3 uger. Hvis jeg arbejder på det her, så kan jeg det godt. Det kan være forholdsvis konkret og forholdsvis simpelt også. Man kan selvfølgelig også gå all in på et område og arbejde med det, men altså sjovt ved det her, det er, at man faktisk spreder sig lidt ud, og det gør også, at det ikke er helt så krævende, fordi at, det er nogle ganske enkelte færdigheder, man tager ud her. Så eksperimenterer man med dem, og motivationen ligger jo i, at det er eleverne, der selv får lov til at definere de her færdigheder. Så man kan ikke læne sig tilbage og sige, jamen det ved jeg ikke noget om, eller det kan jeg ikke noget om. Man kan komme og sige, at du har frit valg på alle hylder inden for de her indholdsområder, så prøv at finde en eller anden ting, som du måske kunne træne dig op til i løbet af de her 3. Der er mange flere eksempler, vi kan nævne her. Hvis man går på de sociale medier, så er der også super mange idrætslærere, som kommer med gode ting. Der er et billede af Michael, der blev lagt ud her i dag, hvor han har taget en video fra dansk skoleidræt, og hvor han skal danse, og så tænker han, jamen hvis jeg kan, så kan mine elever også. Det er i hvert fald lidt indtryk, man får, når man ser, når det er sjovt, og det er godt, og det er bare sådan noget. Altså hvis det var mig, der var elev, så ville jeg bare være mega motiveret for at danse med der og skaffe det, som I kan se billedet af på nederstand. Han har en masse sjove øvelser, blandt andet planken, hvor han flytter toiletruller fra den ene side til den anden. Virkelig mange gode ting, som Michael også nævnte tidligere, at der ligger simpelthen så meget godt ud, og det er så super fedt, at vi kan dele med andre, og at vi kan hjælpe hinanden på den her måde. Så bare bliv ved med det. Vi har selv nogle øvelser også liggende på vores hjemmeside med deres dit navn eller vores motionsdagsvideo, og det klikker I bare ind på. Der er aktive links også. Man kan lave en bootcamp inden for indholdsområdet fysisk træning, hvor man kan bede sine elever om at starte med at lave en Cooper-test eller en anden form for konditionstest, som de kan måle deres kondital på, give dem nogle links til nettet, hvor de kan gøre det, og så kan man bede dem om at lave træningsforløb, give feedback på det. Det kræver selvfølgelig, at man støtter rigtig meget op om det, og giver dem en masse gode redskaber til, at gøre det. Inden for redskabsaktiviteter, der kan man arbejde med figur. De kan se video igen, de kan arbejde med det. Inden for kropsbasis kan man øve sig på de grundlæggende øvelser. Husk, inden for de her områder, både med kropsbasis og med redskabsaktiviteter, at der er jo et stort sikkerhedsmoment her, og der er ikke nogen til at tage imod, og der er ikke nogen til at stå og holde og sådan noget, så man skal ikke kaste ud i noget, som er usikkert. Man skal ikke komme til skade, men man kan jo godt lave de her små baby steps, hvor man øver nogle helt grundlæggende ting, så man bliver stærkere, så man bliver mere smidig, så man bliver mere bevidst om sin kropsspænding, og så kan man arbejde videre med det, når man får mulighed for at møde op i skolen igen, og må have en makker til støtte og noget. Man kan have en bold og kaste på mur, og så videre. Man kan arbejde med aktivitetsudvikling. Det er meget velegnet til den her periode. Det har vi også vores hjemmeside et eksempel på. Der kommer lige et link her til vores hjemmeside, hvor vi kan se, lige nu har vi delt op, at det er på omkring skolen, dem der er i skole nu, 0-5. klasse, og så hvor vi har en tid, der hedder fjernundervisning, 6-9. klasse. Og det kommer vi selvfølgelig løbende til at opdatere, så at det kommer til at passe med, når de store elever kommer i skole igen, at så bliver noget, man kan bruge på skolen også. Og er det ikke mandag i næste uge, vi har omkring idrætsundervisning? Det er mandag den 18. at der er det om idrætsundervisning i skolen for 0-5. klasse, så det bliver mindre elever. Om lidt vender vi tilbage til de spørgsmål, der er kommet. De spørgsmål ind, og dem svarer vi på efter bedste evne lige om lidt. Men inden det, så kommer der lige en lille film med 2. klasseelever, som vi fangede, og de bad om, de ikke lige kunne vise eksempler på nogle af de her ting, vi har fortalt om. Så de kommer lige her, og det kan være, at vi lige får kommenteret ind på, hvad det er. Jamen, altså her der har vi faktisk skaffet et eksempel på en planke, hvor man flytter toiletruller fra den ene side til den anden. Og den synes vi var rigtig sjov og anderledes aktivitet, som vi også var inde på først. Man kan også bruge toiletruller til andre ting, balancere med, senere kropsbasisfærdigheder.
ja, der er den her danske navn, jeg lige nævnte, hvor man har sådan et skema af, hvor de forskellige bogstaver er. Så skal man prøve at finde ud af, hvordan ens navn egentlig er. Så kan man faktisk bagefter lave lidt til serie og sætte noget musik på, og prøve at få det til at se lidt mere elegant ud, når man kan grundbevægelserne. Så prøve at variere det. Og det starter med at være sådan en helt konkret øvelse, hvor man bare skal brænde nogle bestemte punkter i luften, så bliver det til en dans. Ropeskipping, det er jo en super aktivitet at lave, når man skal være for sig selv, fordi det er noget, man kan blive dygtig til på forholdsvis kort tid, hvis man øver sig. Tippetår er let at skaffe. Og så har vi generelt altså individuelle færdigheder, og her der er bare et eksempel med boldbasis. Jeg kommer lige i toiletrullen igen. Anden opspasisfærdighed, man kan øve her. Der er faktisk en derude på coronabingo der, hvor hun skal hen og tage en selfie. Godt at smile, når man tager ting. Og man kan bruge de her toiletruller til rigtig mange ting, fandt vi ud af. Her der kommer et eksempel på lidt bowling. Det er måske en af de discipliner, der ikke bliver trænet så meget i den almindelige idrætsundervisning. Det kunne man måske passe til at gøre nu. Der var den. De eleverne udfordringer siger, at I skal bruge toiletruller. I skal lave nogle øvelser, ja. Kropsøvelser. Så finder de på alle mulige sjove ting. Ja. Apropos aktivitetsud. Her er der forskellige rekvisitter, man kan bruge. Ja, jeg ved. Det er en rigtig god ting at øve sig på, også med igen. Den er svær. Man kan gøre det på en lettere måde. Man kan starte med at stå pænere op ad en mur. Træn sig på det. Og det var en god gamle leg syvstjerne, vi også lige øvede os lidt på her. Og udviklede lidt på to bolde, som man griber. Så må I kigge lidt på spørgsmål, I har stillet. Ja. Og der er kommet spørgsmål. Jeg kan se, der står her, hvorfor anbefaler I ikke et åbent indhold og åben form i den her tid? Og det er da rigtigt, det tror jeg, jeg fik sagt i starten, vi ikke anbefalede. Og man kan sige, det kan man også sagtens gøre. Det kommer jo an på, hvor godt man kender sine elever. De har været vant til at arbejde med både åben form og åben indhold. Det var min antagelse, at det er nok ikke så mange, der har prøvet før, så det er måske ikke lige nu, man skal kaste sig ud i det. Men selvfølgelig, hvis man har elever, som har forudsætningerne til det, og man har øvet sig på det i idrætsundervisningen, så kan man jo sagtens lave opgaver med både åbent indhold og åben form. Og det er jo helt sikkert noget, der vil motivere rigtig mange elever, hvis de kan det. Og så vil der måske også være nogle elever, der ikke bliver motiveret af det, fordi de simpelthen føler, at opgaven bliver for stor og svær. Men måske kan man også der differentiere og sige, at jeg ved, at den her gruppe elever, de kan godt gøre det, så man kan dele sin klasse op og sende en opgave til en gruppe og sige, at de skal gøre det på den her måde, hvor man giver det hjemme den her mulighed for at både have åbent indhold og form, hvor man så har en anden gruppe elever, hvor man siger, at de har åbent indhold, men jeg har form for jer her, fordi det ved man, at de har brug for at blive støttet mest muligt. Det vil man jo også gøre om i skolen. Altså der vil man også, når de var der, sørge for at give dem beskederne på forskellige måder og give dem forskellige opgaver. Så det er også igen det kan man fint arbejde med, når det er fjernundervisning. Så der kommer et spørgsmål, der siger, kan man downloade de her plancher, der er slides med. Og det kan man både inden fra idrætsmødets hjemmeside, hvor man selv ikke efterfølgende, og inden på dansk skoleværelse. Det skal lige gøres klart. Ja. Når vi er færdige med webinaret, men det kommer til at ligge samme sted, hvor I kommer ind. Ja. Ja. Og så er der kommet et spørgsmål mere, og det relaterer sig nok til den film, vi lige viste her til sidst. Men toiletrullerne, kan man bruge andet end toiletruller? Og det kan man jo selvfølgelig sagtens. Her, hvis man kigger på aktivitetshjulet, som langt de fleste af jer det kender, så er en af de ting, man kan skrue på i en indre ring, er jo rekvisitter. Og her der valgte vi så bare at give det benspænd, at det skulle være noget med toiletruller. Eller det gjorde snart, det kan man sige, det er ham, vi er inspireret af i starten. Han gav sig måske til den udfordring, at det skulle være toiletruller, men det kunne jo være så meget andet også. Ærteposer, hvis det handler om, hvordan man skal balancere med. Det kunne også være en stol, altså det kunne være fysisk træning, man skulle arbejde med. Og man siger, jamen du skal lave 100 gentagelser i fysisk træning, og du skal have en stol med i alle dine gentagelser. Så kan man lave noget både med
op på stolen, hvor man løfter stolen og trækker den op eller skubber den op. Altså der er rigtig mange muligheder, og der er det bare en stol, der ligesom bliver benspillet. Ja, jeg tror også, ideen med de her toiletruller var, at det var jo en lille joke i det med, at der var så mange, der havde hamstret toiletruller, så det måtte man jo have rigeligt af derhjemme. Så det har nok affødt det, men det er også en ting, som alle har derhjemme. Så hvis man siger, at I skal tage en bold, og et eller andet, så vil der straks være nogen, der siger, at vi har ingen bold derhjemme, og der har ingen ærtepose, vi har ikke et andet. Så igen, stol, som Michael siger, den er super god, fordi at det har de bedste, og toiletruller har alle også, hvad mindre det kan blive tør, så skal man måske bruge noget andet. Men toiletruller er gode, fordi at alle har dem i huset. Så hvis man skal finde på sådan nogle ting, eller eleverne være medbestemmende, for det er jo altid noget, der er super godt for motivation, når eleverne får lov til at være medbestemmende, så sig til dem, at det skal være noget, alle har derhjemme. Så du er det jo ikke, når der står en eller anden golfspiller og hiver sin golfspiller frem, så det er altså også den eneste plads. Så. Ja, og det var faktisk sidste spørgsmål, jeg kan se i hvert fald. Ja. Så er der vel kun at sige tak, fordi I lyttede og så med. Ja, det er vi meget glade for. Tak for spørgsmålene. I er altid velkomne til at kontakte os. Vi har en mailadresse hernede, og vi er jo et helt team, der arbejder med idrætsfaget til daglig. Og vi står altid klar til at hjælpe jer med spørgsmål og rejde. Som sagt, der er jo nyt idrætsvebinar på mandag, og allerede i morgen er der et webinar igen om bevægelse. Ja, og den 14.30 igen. Det er også tjekket. Ja, hvad er det? Tak for nu. Tak for nu.